Jeg vil forklare om skalafaktoren, eller vi skal finde skalafaktoren, og den kan man bruge til at finde forholdet mellem to ensvinklede trekanter. Og de her to trekanter, de er ensvinklede, og vi har den her trekant herover fra enhedscirklen her. Og K, det står for skalafaktoren, og den bliver opstillet på den her måde, hvor C for den her står øverst, og C-mærke er den her, så nederst. Og fordi der er lighedstegn imellem dem, så er det ligegyldigt, hvad for en af dem vi bruger. Og vi har så valgt at tage udgangspunkt i C, og det kommer så til sådan noget, fordi så sætter vi tal ind. Og vi har et herfra, og så skal der bare stå C over, for den kender vi ikke, den er ubekendt, og så 1. Og det giver C. Så skalafaktoren er C. Jeg vil definere cosinus, og det gør jeg ved at opskrive en ligning for b her i den store trekant. Og det gør jeg ved at sige skalafaktoren gange med b-mærke, som er b'et fra den lille trekant. Og det kommer så til at se sådan der ud. Og så vælger jeg så at sætte cosinus til a-mærke ind i stedet for b-mærke, for det kan man se her. Det er det samme. Og eftersom de to trekanter er ensvinklede, fordi jeg ikke gider have, at der skal stå a-mærke, så vælger jeg bare, at der skal stå cosinus til a. Så den kommer til at se nu sådan der ud. C gange cosinus til a. Herfra går jeg så til, her har jeg den igen, b, altså siden b, er lig med c gange cosinus til a. Jeg vil gerne have cosinus a til at stå alene, så derfor så trækker jeg det her c over på den anden side, ved at gøre det modsat af gange, som er dividere. Derfor kommer der til at stå b over c, lige med cosinus til a. Og den vender jeg så bare om, det må man gerne. Og så får vi den formel, vi kender, som er cosinus til a cosinus til a er lige med b over c. Og det er det samme som cosinus til v er lige med hosliggende katete over hypotenusen. Okay, og det er det samme, man gør for at definere sinus. Man bruger bare, som man kan se herover, så tager man udgangspunkt i vinklen a her, som er lige med sinus, og derved definerer man sinus. Så man gør det fuldstændig samme som her. Man sætter bare a ind i stedet for b her, og sinus ind i stedet for cosinus. Og det kommer så til at se sådan her ud. Sinus til a lige med a over c, og det er så lige med sinus til et vinkel, lige med modstående katete over hypotenusen. Jeg skal definere tangens, og vi har her vores tan a, som er det samme som at sige sinus a over cosinus a. Og vi ved, at vores sinus a er AC, og at vores cosinus a er BC, så vi putter AC over BC. Og det er det samme som at gange med den omvendte, så vi siger AC gange CB. Og så går C'erne ligesom de går ud med hinanden, så det bliver AB. Så tan V eller tan A er lige med modstående over hosliggende. Prøv at finde ud af, hvorfor at vi skal finde Pythagoras-linjen. Det er den her, og vi skal finde ud af, hvorfor vi kan bruge den. Og vi starter med, først så skal vi bevise, at denne firkant er et kvadrat. Og det gør vi ved at finde ud af, om denne her vinkel, den er 90 grader, altså en ret vinkel. Og så, hvis vi siger, at vi har den her vinkel, som er V, og vi har 90 grader, så skal vi bare sige 180, som er summen af en hel trekants grader. Og så siger vi det minus 90, som er her, minus vinklen her, og det er så lige med den her vinkel herovre, som man kan kalde W. Og det samme er herover for den her vinkel, som er 180 minus 90 minus vinklen herover giver også den her vinkel. Vi kan også kalde den W. Og alle de her trekanter herude, de er lige, de fire trekanter, de er lige store. Og så, når vi så har de her, så skal vi have fundet denne her inde i midten. Okay, og så går vi herned. Den her vinkel kalder vi W. Og W, det er 180 minus 90 minus V, som vi har fået at vide heroppe. Og fordi at det her, det er en ret linje, så kan vi sige, at det er en halvcirkel. Og en halvcirkel er 180 grader. Så derfor så kan vi sige 180 grader minus det her, som er W, minus de to V'er plus hinanden. Det er den her V og den her V,
Og så hvis man rykker længere ned, så går de to V'er, de går ud mod hinanden, fordi de er lige store. Og 180, 180 går ud mod hinanden, og hvis man så, fordi det er en minusparentes, så ændrer man det hele inde i parentesen for at ophæve den, og så vil det sige, at det bliver plus 90, og så er det 90 det hele, og det vil sige, at denne vinkel er 90 grader. Og det er fordi alle de her trekanter er lige store, så vil det sige, at alle de her vinkler er 90 grader. Og det betyder, at hele denne firkant er et kvadrat. Og nu hvor vi har fundet ud af, at det er et kvadrat, så kan vi regne arealet ud ved at sige side gange side. Og det gør vi ved, at den her side, den hedder A og B, så derfor så siger vi A plus B ganget med den her side, som også hedder A og B. Så det bliver altså A plus B gange A plus B, og det er lige med A plus B i anden. Og nu vil vi så finde arealet af den lille firkant plus trekanterne. Og den lille firkants areal, det er C i anden, fordi det er den her side gange den her side. Og de små trekanters areal er, fordi der er 4, så skal man gange hele arealet med 4. Og arealet af en trekant er en halv højde, som man kan tage her, en halv højde, gange grundlinjen, som kan være den her. Så derfor så bliver det 4 gange en halv gange A plus B, altså C i anden plus 4 gange en halv gange A plus B. Så kan vi se, at arealet af hele den store firkant, det er jo det samme som arealet af den lille firkant plus alle trekanterne. Så derfor så kan man sætte lighedstegn af den store firkant og arealet af den lille firkant plus trekanterne. Og vi vil lige have det der i anden vægt, så vi siger A plus B gange A plus B i en parentes. Og hernede, så har vi bare sagt en halv gange 4, så det giver 2AB. Og så skal vi gange parenteserne ind i hinanden, og det vil sige A gange A, det giver A i anden, plus A gange B, som giver AB, plus B gange A, giver AB igen, og så B gange B, som giver B i anden. Og det er lige med C i anden, plus det samme som heroppe. Og så lægger vi bare det hele sammen, så det bliver 2A og 2B som heroppe. Og så lægger vi de to sammen, som giver 2AB. Og det er det samme herover. Og så skal vi have det her over på den anden side. Ding. Og det vil sige, at så går de så ud mod hinanden. Dyt, dyt. Og så er det kun det her tilbage, som er det, vi startede med heroppe. Tada!